Oh dear lover, I take a chance with you, 'cause you seem so real to me. You live in many different directions, well I take it easy because I can. Please bring me to my peak, help me find a way and I won't seek. I let time. Mit navn er Maria Gottschalk. Jeg er sanger og sangskriver, og jeg bor i København, hvor jeg laver musik under mit efternavn Gottschalk. Gottschalk har eksisteret siden 2011 og bevæger sig inden for den sådan lidt mere alternative popgenre. De sidste par år har jeg brugt på at skrive og indspille mit debutalbum Common Ground. Det startede med, at jeg tog en rejse til Canada alene, hvor jeg meget af tiden var overladt til mig selv og naturen. Og det var en natur, som virkelig sådan tog pusten ud af mig. Jeg var meget tæt på bjergene, og når man er det, så begynder man også at tænke sådan lidt dybere tanker. Hele rejsens formål var at, ligesom at samle inspiration til det her album. Det fik mig til at føle mig enormt lille i en meget stor verden. Samtidig har jeg også skrevet nogle af numrene hjemme i mit hjem på Vesterbro. Det har skabt et album, som ligesom har en lidt stor kontrast i forhold til at omhandle nogle emner, som både er sådan storslået og dybe, samtidig med, at jeg også har skrevet numre, som er lidt mere orienteret omkring det hverdagsagtige. Common Ground handler om at finde fælles fodfæste, og det kan både overføres i forhold til et parforhold, man er i, men generelt i mødet med andre mennesker. Fordi vi alle sammen bevæger os i forskellige tempoer og kommer med hver vores fortid og hver vores opvækst. Så det her med at finde en fælles grund under fødderne, er et emne, der har optaget mig rigtig meget. Det er også et album, hvor jeg har leget meget med at kombinere både det sådan akustiske og meget organiske lydbillede med en mere elektronisk lyd og mere beat-orienteret optempo lyd. Så jeg har nogle numre, der både bevæger sig i et højere tempo og er meget sådan moderne. Samtidig med, at jeg har søgt det meget sådan mere gammeldags og autentiske lydbillede. Udover at jeg har et fantastisk band, som spiller på pladen, så har jeg også haft en stor lyst til at få stryger med på pladen og har fået både cello og brads til at spille med. Som jo er instrumenter, der har meget mere krop at give til det lydbillede, vi har favnet. Jeg har også fået en sav til at spille på pladen, og en sav kan også være sådan useregnelig i sin lyd, fordi
den har nogle vibrationer, som kan være lidt svære at styre. Og det er med til at give en skævhed til det her album, som jeg ikke har leget så meget med tidligere. Hele processen har været enormt givende for mig, fordi jeg også har været nysgerrig på at udfolde mig mere og undersøge nye sider af mig selv og mit udtryk. Oh, I got it all. I've got my senses and I've got air that I breathe. I'm calm when morning comes. Oh, it's a mistake that we all shall be the same. We got twisted minds dancing out of time. Slow. Jeg har også haft en rigtig dygtig producer, som jeg har arbejdet sammen med tidligere, som også forstår mit udtryk og har været god til at favne det, jeg gerne ville med at kombinere den her akustiske lyd med det mere elektroniske. Det gør også, at jeg synes, at den her plade har en større værdi for mig, fordi jeg også har sat sig lidt mere og turet lidt mere. Så alt i alt synes jeg, at jeg har vist rigtig mange nye sider af mig selv og min musik. Nu er jeg så nået til det punkt, hvor hele min plade, Common Ground, er færdigindspillet og færdigproduceret. Og nu mangler jeg bare det sidste skub til at få pladen ud. Jeg har et rigtig stort ønske om at få trykt pladen på vinyl. Fordi at det er et format, som for det første er enormt flot, fordi det er et stort format. Men også fordi at det giver et modspil til den tid, vi lever i, hvor tingene går lidt stærkt. Og en vinyl kan give en helt anden oplevelse af at lytte til musik, fordi man ligesom sætter en plade på og hører en plade fra ende til anden. Jeg glæder mig rigtig meget til at dele musikken med jer derude. Og jeg glæder mig til at komme ud og spille musikken live for jer. Og møde jeres respons og reaktioner. Og jeg håber, at I har lyst til at støtte den her crowdfunding. Vi ses.